I dag, der møder Danmark Israel i den første kvalifikation til VM. Det bliver vi nødt til at snakke om før kampen. Jeg tror, vi laver en video. Jeg tror, i dag handler det kun om det. I dag snakker vi om startopstillingen. Vi er nødt til at lave en video, som kun omhandler Danmark Israel i dag. Fordi det er så vigtigt med VM-kval. Det er psykopatisk, man. Hvordan det går med en fucking VM-kval. Danmark mod Israel i dag. Det er i Israel. Og der kommer 5.000 tilskuere på stadion. 5.000 tilskuere på stadion. Normalt så må der ikke komme nogen mennesker på corona. Men der får lov til, Israel har fået lov til at åbne samfundet lidt op. Så de giver den gas med 5.000 mennesker på stadion. Sorry, jeg lige skal fikse det lort. Men sådan kan det gå. Gutters. Danmark. VM for i dag mod Israel. Og Danmark starter således. Først ser vi lige, at nogen vi kender fra Israel. Og der er kun en, vi kender. Han hedder Sahavi. Og jeg ved ikke, hvor han spiller. Er det PSG, han spiller? Sahavi. Er det PSG? PSV? Ikke PSG. Var det ikke noget med? Jo, PSV Eindhoven. Jo. Der kommer til at kigge på. Der kommer til at se på en vestlig filosof. Han spiller i PSV Eindhoven. Han spiller i Palermo. Og så har han spillet med israelske klubber. Det er den eneste, vi ved, hvem er i hvert fald. Den eneste, der siger mig noget. Så, ja. Der skal Danmark selvfølgelig vinde, selvom det er udebane. Men nu så vi jo Frankrig rundt på hjemmebane mod Ukraine. De franske verdensmester kunne ikke vinde. Holland taber til Tyrkiet 4-2. Og så videre, så videre, så videre. Så der er ingen gaver i VM-kvalen, og det forventer jeg heller ikke at se i dag. Jeg forventer ikke, at Danmark vinder. Jeg håber selvfølgelig, Danmark skal ikke tabe. Uafgjort ude mod Israel, det er okay, men lad os nu starte med 3 point, så vi kan få noget ro på. Den formodede startopstilling kommer her. Det kan selvfølgelig godt være en ændre på det, men her er startopstillingen, som vi forventer, at det ser ud. Kasper Schmeichel på kassen. Hvem ellers? Selvfølgelig søn af Peter Schmeichel. Lækker, lækker, lækker. Pøk snakker mere om Kasper Schmeichel. Han er selvfølgelig sikker. Og så på venstre bak, nok Daniel Vaz, først spørger man kommer venstre eller højre, fordi at over på den anden bak, der ligger Joachim Mehle, drengen der. Det kan godt være, at han er i en ny fast højre bak. Der har været lidt bakproblemer på landsholdet de seneste år. Men bakkerne i hvert fald, Vaz og Mehle, drengen på bakkerne, og en i midterforsvaret. Simon Kjær selvfølgelig. Altså karrieren er opblomstret i Milan jo, hvor han, de ligger nummer 2 i Italien lige nu, ikke? Så det, det var nummer 1 længe, så det ser ud som, at de vinder mesterskabet ændrer i forhold til Milan. Men alligevel, Milan på vej frem, og Simon Kjær, han gør det rigtig godt. For stor ros i de italienske medier. Og så den anden midterforsvar. Jeg vil faktisk ikke sige, at vores midterforsvar, det er faktisk, ja, det er faktisk fremragende. Så det er AC for Chelsea. Når man tænker AC, så tænker Andreas Christensen, så tænker man, spiller jo i Chelsea, det er jo en af de bedste adresser i på planeten. Jeg synes stadig, man mangler at se sådan det helt psykopatiske niveau fra ham. For eksempel når man tænker Dan Akker, så tænker man for eksempel, okay, det er højere niveau, når man tænker Simon Kjær, tænker man også højere niveau for eksempel en Andreas Christensen, ikke? Men okay, han spiller i Chelsea, og han spiller ikke fast hver gang, men han spiller sådan okay fast, ikke? Lækker midterforsvar, Simon Kjær, Andreas Christensen, der er der også selvfølgelig også Jannik Vestergaard, som spiller i Southampton, som også kunne komme ind der, ikke? Så midterforsvaret ser rigtig, rigtig, rigtig godt ud. Og så på midtbanen, der er altså en drømme midtbanen her, Højbjerg, Eriksen og Thomas Delaney. Det er altså en fremragende midtbanen, Gros. Højbjerg, som gør det rigtig godt i Tottenham, specielt i starten af sæsonen, hvor de var rigtig oppe og støtte Tottenham, nu går det lidt dårligere. Højbjerg går det rigtig godt i Tottenham, Mourinho er vild med missen. Og Eriksen, som endelig har fået gang i interkarrieren. Vi troede det aldrig ville ske. Og han aldrig fik gang i den interkarriere der. Så det var rigtig dejligt, at han har fået det. Super lækkert, fandme godt, at han har fået det. Eriksen, og lad os håbe, han rammer psykopat-niveauet til EM. Han scorer ikke så meget mål, som han gør i Tottenham, så men lad os nu se. Han er hjertet af holdet, han er den vigtigste spiller, den bedste spiller på holdet, Eriksen. Så det er vigtigt, at han kan styre midtbanen med en lækker, lækker missehånd. Om det så er de afgørende aflevering, om han scorer, eller
man bare får spillet til at glide problemfrit, så er det vigtigt, at Eriksen han er med. Der var noget snak om, at han ikke skulle være med på grund af skade, eller han havde ikke fået lov af de tjekkiske myndigheder til at komme med, men nu ser det ud som om, at han alligevel kommer med. Og så er det Delaney, drengen i Dortmund. Delaney, han er en dejlig dreng. Han gør det altid godt. Der er fuld power på drengen. Og han er selvfølgelig også selvskrevet på den midtbane. Så det er en fremragende midtbane, synes jeg. Højbjerg, Eriksen, Delaney, det synes jeg er en psykopatisk lækker midtbane. Og så kommer vi til Danmarks svageste punkt. Det er angrebet. De tre forreste. Breath rate. Jonas Vind, siger de her. Og Yusuf Poulsen. Breath rate i Barca. Selvfølgelig ikke nogen Holland fra Norge, vel, men vi snakker om det går. Spændende at se, hvem der spiller hvor. Altså, jeg gætter på, at Josef Poulsen spiller topangriber. Det kan også godt være, at han ikke gør. Nu har vi set, hvem der spiller hvor. Men det er i hvert fald tre forårs til Brathwaite, Jonas Vind og Josef Poulsen. Og det ved jeg ikke, hvad skal jeg til. Cornelius, han er der ikke, kan se. Jeg ved ikke, om Dolberg er skadet. Men Danmark mangler en psykopat angriber for ligesom at ramme toppen. Og det bliver vores største problem til EM, så vi skal snakke meget mere om, når vi kommer til at på EM. Der er ingen grund til at gå for meget dybden med EM, når der stadig er 2,5 måneder til, at EM starter. Så hvad synes du til det? Skal du se det her? Det er jo ikke sikkert, at det er den rigtige start, den her, men det er det, vi går ud fra, ikke? Schmeichel, Vas, Simukær, Lars Christensen, Mieledrengen, Højbjerg, Eriksen, Delaney, Brathwaite, Jonas Vind, Josef Poulsen. Head to head. Har Danmark nogle kampe mod Israel? Danmark spillede sidst mod Israel. Friendly i 2006. Hvor Danmark vinder 2-0. Og så i 2002, hvor Danmark vinder 3-1. Ja. Det, så der er ikke nogen historik mod Israel der. Det er der altså ikke, vel? Så. Hvad tror du derude? Tror du, Danmark vinder i dag mod Israel? Godt tænke mig at høre jeres mening også, fordi at VM-kval og så videre kan godt være lidt nøjere. Det kan det godt være. Så hvad siger I derude? Går du vinder Danmark kampen i dag? Får vi et point? Det bliver meget spændende. Det gør det. Vi kommer kl. 6, tror på knæ 5. Hvis jeg lige har tænkt rigtigt, kl. 6, kl. 5, så der er det bare med at gå ind og se, hvis man har lyst til at se det lort. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg har kanalen, men jeg skal i hvert fald skaffe mig, det kan godt være, at jeg skal se de her VM-kvalkampe, men så skal jeg skal nok få skaffe alle EM-kampe, det skal jeg selvfølgelig gøre, det er også det vigtigste, ikke? Tror du, Danmark tager 3 point mod Israel? Skriv, hvad du tror, bror mand. Kom nu, Danmark. Connect 3 point, så vi kommer i gang. Sikker stil mod Qatar næste år. For helvede, bror mand.